Godt. Vi skal til at se nærmere på matricer, vektorer og ligningssystemer, eller mere specifikt lineære ligningssystemer. Og lad os lige starte ud med en lille smule repetition fra sidste forelæsning, hvor vi så på det her med en differentialkvotient, som er definitionen på den afledte af en funktion. Så hvis vi har en eller anden funktion, lad os bare kalde den f, så kan vi bestemme, hvordan funktionen ændrer sig i punktet A ved at hældningen i det her punkt A, det er det, vi betegner som f-mærke af A, og den er defineret ved hjælp af den her formel, forskrift kan vi kalde det. Og det den siger, det er, at man har funktionen, hvis vi nu lige har funktionen, der ligger her, så det her f af x i punkt A, og så har vi et punkt a plus h hernede. Og så vil man bestemme, jamen, hvad er hældningen mellem de her to punkter ved at trække en ret linje igennem de to. Og så bevæger man h, eller gør man h til at blive mindre og mindre, altså lader h gå mod 0, sådan at de her to punkter faktisk ligger oven i hinanden. Og på den måde kan man så bruge det her til at definere, jamen, hvad er hældningen af en funktion, og vi kan regne ud præcis, hvad det er. Godt. Nogle gange så er det lidt bøvlet at bruge den her definition, hvis man skal finde ud af, hvad hældningen af en lidt mere sammensat funktion er. Og det kan være alle mulige funktioner, vi skal se på her. Men der er heldigvis nogle regler, der gør, at vi kan tage et kompliceret funktionsudtryk, og så anvende de her regler, så vi kan lave det om til noget simplere, hvor det er lettere at bestemme den afledte af. Og der er to eksempler på det. Der er til dels det, vi kalder kædereglen. Nej, undskyld, produktreglen. Fordi hvis vi har en funktion f af x ganget med en anden funktion g af x, så kan vi sige, at den afledte af det her produkt, det bliver den afledte af den første funktion, altså f mærke gange den anden funktion g af x, plus den første funktion ganget med den afledte af den anden funktion. Så det er det, vi kalder for produktreglen. Godt. Den næste regel, der er god at kende, det er kædereglen, som siger, at hvis jeg skal differentiere en funktion f, der tager en anden funktion g som input, der afhænger af x, eller som, hvor g så har x som input, så kan jeg differentiere det ved hjælp af følgende udtryk. Jeg skal tage den afledte af den ydre funktion, altså f, hvor jeg stadigvæk propper g af x ind i den. Og så skal jeg tage hele resultatet her, og så gange med den afledte af den indre funktion, altså det, der bliver g-mærke. Og så får jeg så, hvad hældningen af det her bliver. Skal man differentiere potensfunktioner, så den her genvej går at kende med at sige, jamen x i n'te, hvis den skal differentiere, så tager vi n'et her, flytter ned foran, og trækker 1 fra i eksponenten. Og den holder for alle værdier n, bortset fra hvis n er 0, fordi så er det, ja, så passer det ikke hen, ikke helt sammen. Så det er egentlig heller ikke noget, der afhænger af x, fordi x i 0, det er det samme som 1, og 1 differentieret, det giver 0. Så der bliver lige noget, man skal tage hånd om her. Men ellers har man produktreglen på plads, kædereglen, den bliver forskrevet den. Og den her potensregel, så er der rigtig mange ting, man kan regne sig frem til. Og det i kombination med en lille liste af forskellige standard differentialer, så kan man faktisk differentiere stort set hvad som helst, vi kommer i nærheden af. Bruger vi den her definition på differentialkvotienten, så kan man udlede, jamen, hvad bliver hældningen af funktionen sinus til x, det bliver cosinus til x, og der skal vi lige sige, at x er i radianer. Altså det vil sige, at den her funktion sinus forventer at få en vinkel ind i radianer og tilsvarende cosinus. Tager man den afledte af cosinus, så får man minus sinus. Og så har vi to funktioner hernede, vi kommer til at se nærmere på lidt senere. Eksponentialfunktionen og den naturlige logaritme.
hvor eksponentialfunktionen har den egenskab, at dens afledte, det er sig selv, hvor den afledte af den naturlige logaritme, det er 1 delt med x. Og nu har vi faktisk den lille integral- eller differentieringstabel, jeg snakkede om før. Kender man dem her, samt de to regler på, eller tre regler på det forrige slide, så kan jeg differentiere stort set hvad som helst. Noget af det, man kan bruge det her med at differentiere til, det er, hvis man skal tage en funktion. Lad os bare prøve at se, at vi har en eller anden funktion her. Prøv lige at tegne den igen, fordi den endte faktisk med at blive lidt for pæn. Hvis vi har en eller anden funktion, der opfører sig på den her måde, men som måske har en forskrift, der er svær at arbejde med, så kan man nogle gange have glæde af, at man kan tage den omkring et eller andet punkt, og så kan man se, jamen, kan jeg lave en ret linje, der passer, der går igennem funktionen i samme punkt, som her så har samme hældning, så kan jeg tilnærme funktionen lige omkring det her punkt, ved at lave en tangentlinje eller en linearisering, som er det, jeg har skrevet op her. Og til det, der skal man bruge funktionsværdien i punktet, altså f af a, kalder lige punktet hernede for a, og vi skal bruge funktionens hældning i det her punkt, altså f mærke af. Og så ved at gange på, hvor langt vi går væk fra det punkt, vi lineariserer omkring, så har vi forskriften for linearisering heroppe. Det bliver så L af x. Det er den rette linje, jeg har tegnet ind heroppe. Og det kan være praktisk i forskellige steder. Hvis man gerne vil have en simplere funktion at arbejde med, så kan man linearisere, og så har man kun en forskrift for en ret linje at arbejde med, i stedet for hvordan hele udtrykket nu egentlig ser ud til at starte med. Godt. Så lad os lige vende ganske kort, hvad jeg forstår ved matricer og vektorer, og lidt navngivning af dem. Det første, vi tager fat i her, det er, hvad en matrice er. Og en matrice, det er groft sagt en samling tal, man kan skrive op i en firkant eller så en gitter. Så her har vi en matrice, der hedder stor A, som består af en række elementer A, J, K, som er de elementer, der kommer til at stå inde i matricen. Og de er sat op på en ganske bestemt måde, sådan at på den første række, der står der element A1, 1, og andet element det er A1, 2, altså for første række anden værdi, og A1, 3, første række tredje værdi, op til A1n, hvor vi har første række den endte værdi. Så vi har altså n forskellige kolonner, og vi har m forskellige rækker, så der kan vi have A2, 1, anden række første værdi, anden række anden værdi, indtil vi får fyldt det hele ud. Og så den sidste hernede, det bliver så den emte række, den endte værdi. Og det er så alle de værdier, vi har gemt i matricen. I hver kolonne er der samme antal elementer, i hver række er der det samme antal elementer. Så det er sådan et helt gitter, der skal fyldes ud. Og ved at stille tal op på den her måde, så er der nogle ting, der bliver meget lettere at regne på. Det ser vi på lige om lidt. Hvis man har to matricer med samme størrelse, altså de samme dimensioner, så kan man lægge dem sammen. Og det gør man ved at tage de værdier, der står på de samme pladser i matricerne, og lægge dem sammen, og så får man resultatet ud fra det. Godt. Matrixmultiplikation, det tager vi lige i den næste video.